den aften, det skete. Hvad er der nu? Sig det så. Kom bare med alt det, du vil sige. Er jeg et dumt svin? Er du ikke kan holde mig ud? Er jeg mishandler dig? Er jeg bliver væk, når det passer mig? Og jeg kommer hjem, når det passer mig? Er jeg gør, som det passer mig? Og jeg ser ud, som det passer mig? Og jeg drikker, som det passer mig? Sig det så. Sig det. Lille bitte mand, du er... Nå, jeg vidste det, du... Og du jeg bliver mindre! Ja, jeg bliver mindre! Og mindre! Ah! Det du vil sige, hva? Hva? Jeg skal ikke se to gange til mig, du! Ja! De må ikke anklage dem selv. Det er heller ikke rigtigt. Sådan var det slet ikke. Vi havde det godt sammen. Han tog mig tit med ud, og vi blev enige om at begynde forfra igen. Vi rejste. Vi var lykkelige. Jeg elskede ham. Jeg elskede ham. Jeg skulle have støttet ham. Hjulpet ham. Støttet ham.